frem til min jyske land. Min navn er Higgers Terminal. Her har vi 3-toget 50-38. Med røde døre. 54-38. Og røde døre. 52-38. Med røde døre. Nå, mit navn er Higgers Terminal. Du kan se med den video. Double like. Ellers så ses vi bare i næste video. Når du er velkommen til at subscribe og abonnere på min YouTube-kanal, eller så ses vi bare i næste video herpå. Min YouTube-kanal er en helt stor kanal herpå, og vi skal udbænke over 2019.